Danske B-landshold i dressur og international Grand Prix rytter. Så har vi Per Sandgaard. Også OL-rytter, international Grand Prix rytter og landsholdsrytter for Sverige. Og endelig skal vi også have Norge repræsenteret i skikkelse af Ellen Birgitte Fabro. International Grand Prix rytter og landsholdsrytter for Norge. Så, kære venner, hjertelig velkommen til. Og så må man gøre sådan over. Kan I se Michaelas stilling nu? Ja. Og det der så sker, det er, at så må man også nu altså piller jeg da lidt på numsen, Michaela, ikke? Så må man også skyde højre bagpart lidt ud. Sådan. Bum. Det der, det er det, du skal op og ride på lige om lidt. Per, vil du kommentere på det her? Okay. Ja, rolig Final Count. Det er okay, Michaela, kom bare op. Det er okay. Du må gerne komme op. Per, vil du kommentere på det? Det stemmer hele vejen igennem, at vi oplevede ham som meget skæv, altså i den her venstre banan. Og haft svært ved at søge sig ærligt frem til venstre tøjle og kunne holde sin højre side inde på plads. Så det passer mig, altså det at få ham at tage frem, og i det får du så din støtte i venstre tøjle. Det har vi jo arbejdet meget med. Og det er jo ikke altid så let, fordi når de er tomme i en tøjle, at få det frem, det kræver lidt. Alright. Og giver det mening for dig, at det er fordi han er venstrehåndet, ligesom nogen er højrehåndet? Så spørgsmålet er, hvad gør vi ved det? Ikke? Hvad er det, Michaela skal gøre ved det? Og det skal lige hele tiden sige, at jeg er faktisk lidt bange for heste, og jeg rider ikke selv. Men jeg tænker, det er egentlig underordnet i job bare som tolk, fordi det er egentlig det, jeg ser, at jeg er. At jeg tolker energi. Så nu prøver jeg lige at mærke efter, hvad det er, han har brug for at blive støttet i de forskellige øvelser, afhængig af, hvad han gider at lave i det der. Vi laver et program stille og roligt med ham, ikke? Altså i de der 4-5 minutter. Ja, et øjeblik, jeg skal lige være sikker, før jeg... Det er også Michaelas sikkerhed, jo, der er på spil her. Alright. Så det der er den gode kombination ved jer to, Michaela. Nu ved jeg ikke, om du nogensinde har gennemgået en rytteranalyse, eller hvor godt du kender din krop. Men jeg ved, at de fleste eliteryttere er rimelig bevidste om jeres egen krop, ikke? Men det han viser mig nu i din egen kropsvægt, det er, at du faktisk får en tendens til at lade venstre, hvis du normalt skulle sidde sådan her, så kan du få en tendens til, det skal jo selvfølgelig ubevidst, at dit venstre knæ ryger lidt ud, og dit højre er der en spænding i dit højre knæ. Og det betyder, at hvis nu at man siger, at du skulle hedde, hvis vi sidder på en urskive, og hans hoved er kl. 12, din knæ skal pege 13 og 11, ja, så vil dit venstre knæ, hvis du slappede enormt meget af, falde ud mod kl. 10, og dit højre knæ, altså en ting er, at dit ben peger kl. 13, men dit knæ vil ind mod kl. 12. Og det vil sige, at du vil få en tendens til at klemme ham lidt på hans højre skulder. Ubevidst. Det sker, fordi du er, som du er. Det gode er, at du ikke klemmer ham på den venstre. Så vil vi have balladen, ikke? Så det der er... Altså, jeg ved jo ikke videteknisk, hvordan du kan bruge den her information, Michaela. Men jeg tænker, at den er god at have, når du lige har mærket, hvad det er, du skal ud på lige om lidt. Det betyder, at venstre volte, eller hvis du går ud i, det ved jeg ikke, om du gør, værsade, travers, og du stiller ham til venstre, så vil det glide nemmere, end hvis du stiller ham til højre. Så, når du arbejder med ham på den højre volte, stiller ham til højre, sørg for at give ham skulderfrihed over på højre skulder, fordi du gør det, du gør. Giver det mening for dig, Michaela? Ja, det gør det. Alright, hvad er det, der giver mening, så publikum også hører det? Det, der giver mening for mig, er, at min krop skal give ham frihed til at gå til den svære side ud mod højre i højre traversen, så jeg prøver at ride højre skulder så meget foran som muligt, så han ikke forbøjer sig skævt. Der er sket noget siden sidst, fordi det jeg husker, det var sådan en dronning, som kom med sådan en tordende energi, og den mærker jeg ikke lige nu. Jeg mærker bare videre, og som sagt, det er billedoverførsel, følelsesoverførsel og tankeoverførsel, som sammen skaber, jeg vil sige, hun siger jo ikke noget, men hun sender noget til mig,
og så bliver jeg 12 i fine. Ja. Alright. Jeg mærker stadigvæk en dronning, og det vil sige, det er jo en af dem, som er, altså det er jo oprindeligt talt en førerhoppe. Men det, der kommer lidt bag på mig, er, at jeg har mærket hende som meget bombastisk. Altså hvis I kan forestille jer, så kan man træne dressur på sådan en balletagtig, fjordlet måde. Man kan også gøre det som en bodybuilder. Og første gang jeg mødte Tahenia, jeg kalder hende Henny, der var hun en bodybuilder-dronning. Anden gang, der var hun jo jaloux, så der var hun sådan mere træt af pis, for at sige det som det er. I dag møder jeg en helt tredje energi, og det er meget mere sensibelt, meget mere sensitiv side af hende, som jeg ikke har mødt før, end Birgitte. Det oplever jeg også. Vi har arbejdet rigtig meget faktisk med, at hun skal tone lidt ned for sin egen energi. Ja. Fordi det har sådan kommet til at tage lidt overhånd, når vi kommer til stævner. Så vi har prøvet det der med at gøre hende lidt lettere og lidt mere sådan... Ja, hun er en stor hest, hun måler 1,80. Så hun skal jo gerne se lidt lettere ud, og jeg er jo ikke så høj, så vi vil jo gerne sådan prøve at harmonere lidt mere. Og det betyder, at alt til højre, eller hvor hun stilles til højre, vil hun selvfølgelig have nemmest ved. Og det jeg lige skal mærke efter, det er, hvordan kompenserer hun, og hvordan vil hun agere i sin højrehåndethed i det hyggelige 5-minutters program, Bo og hende, de skal ud i. Hun viser mig, at hun er meget høj ved skuldrene, og det betyder, at hun tager vægten meget tilbage på bagparten. Det kan godt være fordi, at I er i gang med at træne hende til at sætte sig mere på bagparten, men hun viser i hvert fald den tendens til, at hun gør sådan der. Jeg skal nok få Bo ned, så han kan mærke det, og så drejer hun sig højre stillet. Super flot, at hun ikke smider venstre skulder. Til gengæld trækker hun højre skulder lidt op og en lille smule frem. Og så kan hun godt få en tendens til at låse i nakken op ved første og tredje nakkevirvel til venstre og vil bringe ned mod højre. Giver det mening, Anne-Birgitte? Jamen det er i hvert fald det min, kiropraktor og akupunktør, hun siger så. Det er det samme, din kiropraktor siger. Det var Sørens svar. Bo, vil du prøve? Er du frisk på at parade ned hest? Fedt. Det har jeg set frem til det her. Så, yes. Alright, og du må heller ikke bukke mig af, vel? Så, let sidde. Du er en lidt højere hest jo, end den anden. Ja. Så nu gør vi det, at jeg viser dig, hvad hun mærker. Så for det første er hun højrehåndet. Det betyder, hvis du prøver at forestille dig, at du skal lave et C, så skal din krop derud. Du falder altså ind til venstre. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Så skal du nu trække højre skulder en lille smule op mod øret og en lille smule frem. Der. Ikke mere end det der. Og så sker der det, at den måde, hun kompenserer for det her på, er ved, at hun konstant trækker sin vægt ned tilbage. Er du med? Ja. Når du så stiller hende til højre, der låser hun i den første og den tredje nakkevirvel ned mod bringen. Og det betyder, nu piller jeg lige rigtig meget på dig, det betyder, i din brystmuskulatur vil du have en dame, der hele tiden låser herinde. Okay, ja. Er du med? Ja. Alright. Så kom du bare op.
Flot. Lad os give Michaela lidt en kæmpe hånd. Hvad fornemmede du? Der er ikke lyd på hende. Skal se. Hey, Kjella. Hej. Nu. Der var ikke tændt. Der kommer. Prøv igen. Vi prøver. Ja, sådan der. Tak. Jeg prøver at tænke på højre skulder og knæ ved kontoret, hvor tæerne til højre. Og jeg synes, det blev lidt rigeligt teknisk. Men samtidig så er det fuldstændig, som vi hørte i starten, at han går meget ind i sig selv. Han kigger, han spænder, han kan finde på at overtage kontrollen, som vi så i fri trav. Så siger han, nu går vi mere. Jeg siger, nej, og så kommer han og taktfejl. Og det der med, at han går på bagben, på forben, og det er hans usikkerhed. Og jeg håber, at jeg kunne gøre det lidt pænere, ved at få lov at rede lidt længere tid på ham. Men jeg synes alt det, vi har fået at vide i det, og som lidt kunne fornemme, det passer 100%. Fantastisk. Så nemt var det ikke. Nej, det var det ikke. Men du gjorde det dybt imponerende. Alright.